Henved 50 udklædte og danseglade børn var mødt op foran biblioteket for at danse årets dans, Charleston. På dansens dag havde Ishøj Kulturskole i samarbejde med dansehallerne arrangeret en flashmob for at markere dagen. Børnene varmede op med rytmiske øvelser, inden de gik i gang med dansen. Hvad synes de danseglade børn så om dansens dag? Man skal fyre den af med at danse.